Tak til Jens Jørgen for hilsen fra Nordjyllands Politiforening og til rådmanden for velkomsten fra byen. Så kære kongresdelegerede, kære justitsminister, kære gæster fra både ind- og udland, mine damer og herrer. Jeg vil gerne byde rigtig hjertelig velkommen til Politiforbundets 72. ordinære kongres. Vi mødes jo i Aalborg, hvor Politiforbundet i samarbejde med Nordjyllands Politiforening har forsøgt at leve op til de rammer, der knytter sig til en begivenhed, som en kongres i Politiforbundet i virkeligheden er. Vi har også forsøgt at modernisere indholdet af kongressen, sådan lidt i overensstemmelse med tidsånden, forsøgt at bruge det meste af tiden på at se frem mod de kommende udfordringer, og dem er der rigtig mange af, og frem for at være mere tilbageskuende. En kongres i Politiforbundet, det er også en begivenhed, hvor kolleger mødes, hvor der udveksles erfaringer, hvor der byttes historier, og hvor vi er sammen både fagligt og socialt, og hvor der er fagligt arbejde, det drøftes på tværs af politikredsene, og ikke mindst på tværs af personalegrupperne. Når jeg sådan her i indledningen nævner det, så er det jo selvfølgelig fordi, der er nogle mørke styr, der viser sig i horisonten. Rigspolitiet varsler jo betydelige ændringer omkring blandt andet tjenestefrihed til organisationsarbejde. Og vel netop Rigspolitiet burde vel vide, at reglerne om tillidsrepræsentanterne og tjenestefrihed til organisationsarbejde jo netop er et af de helt store kerneområder for Politiforbundet. Så kan man jo spørge sig, hvorfor skal vi nu igennem det her en gang til? Og svaret lyder jo, at vi skal følge reglerne. Vel underforstået, at det har vi så ikke gjort hidtil. Og det er jo langt fra korrekt, fordi siden emnet sidste gang var genstand for diskussion, der er der jo indgået en aftale mellem forbundet og Rigspolitiet, og den fungerer jo ganske, ganske udmærket. Så når vi spørger, hvad problemet i virkeligheden er, så er der ingen svar, udover at reglerne skal følges. Og så er det jo egentlig utrolig mange ressourcer, vi anvender til noget, hvor Rigspolitiet end ikke er i stand til at beskrive, hvor i problemet består. Nu ved jeg godt, at der er brede dele i Rigspolitiet, der er den opfattelse, at topledelserne kan køre butikken selv, og tillidsmandssystemet måske sådan udelukkende er et unødvendigt og irriterende element, så kan man jo konstatere, at forløbet er det jo ikke gået alt for godt for topledelserne. Jeg kan jo ganske enkelt ikke forstå, det er jeg ved at blive for gammel, men jeg kan ganske enkelt ikke forstå, at ikke alle kan se værdien af og styrken i en aftale, der er indgået mellem ledelse og personale. Den findes jo ikke stærkere. Der er ingen, der kan anfægte sådan en aftale. Men der har jo efterhånden udviklet sig en kultur, hvor det at vinde, det er langt vigtigere end løsningen af sagen. Det skader jo virksomheden, det er ødelæggende for de ansatte, og det er vel ret beset også ødelæggende for topledelserne rundt omkring. Kunne man nu forestille sig, at synspunkterne de bøjede sig lidt mod hinanden? Kunne man anerkende de forskellige roller? Kunne man inddrage personalet i højere grad? Alle ved jo, at indflydelse, det betyder ansvar, men det fremmer også forståelse og accept. Og hvis nogen her skulle være i tvivl, så her er det rent faktisk samarbejde. Og det er jo baseret på troværdighed, gensidig respekt. Nu er det sådan, at begrebet samarbejde, det er jo ikke umiddelbart har sådan en buzzword engelsk oversættelse. Og hvis det havde det, så havde det måske været lidt mere interessant. Men jeg kan godt sige her, at vi er klar til at samarbejde. Vi er klar til at rulle ærmerne op. Vi er klar til at respektere parternes forskellige roller og opgaver. Og vi er klar til at yde vores bidrag til udviklingen af dansk politi. Men det skal ske på ordentlige vilkår. Og det skal ikke ske som et frontalt angreb på vores muligheder for at varetage den for medarbejderen så vigtige funktion som tillidsrepræsentant. Det er jo ikke tilfældigt, det hedder tillidsrepræsentant. Så det samarbejde, det skal altså ske gennem reel indflydelse, og ikke gennem sådan noget pseudo-indflydelse, som vi har set en række tiltag og tilløb til. Sidst nævnte her, det kunne jo godt være overskriften til en af de varmeste emner i øjeblikket, nemlig lederreformen. Politiforbundet er enige i overskriften. Vi er enige i behovet for færre ledere. Vi er enige i behovet for færre ledelseslag. Det betyder jo, at en række ledere, som allerede er udnævnt, ikke skal være ledere i den nye struktur, men skal varetage andre opgaver. Og derfor synes jeg, det er vigtigt at sige, at disse ledere jo ikke overnight er blevet dårligere ledere. De er tidligere vejet og fundet tunge nok.
De fleste af dem i forbindelse med politireformen i 2007, og mange af dem langt senere. Det er jo stadig gode og dygtige ledere, men er blevet, kan man sige, offer for behovet for et mindre antal ledere. Og det betyder vel alt andet lige, at disse skal behandles ordentligt, anstændigt, både i forhold til løn, pension og fremtidige arbejds- og ansættelsesvilkår. Den derut, som mange af de her ledere vil føle, den er i forvejen meget, meget stor. Og hvis ikke det her det takles rigtigt, så vil den jo selvfølgelig ikke være fremmende for deres fremadrettede motivation. Det er jo forståeligt for enhver. Vi skal ligeledes skabe gode rammer om den fremtidige ledelse. Det skylder vi lederne, men det skylder vi da så sandelig også dem, der skal ledes. Og det er jo en svær øvelse, og det er jo klart, at spørgsmålene er mange, og usikkerheden enorm. Og fremtiden kan jo være helt afgrundsforskellig fra i dag til i morgen, og derfor er efterspørgselen på information jo selvfølgelig ganske, ganske enorm. Vi har i forbundet etableret en projektorganisation til at håndtere reformen. Et vigtigt element heri, det er jo ikke unaturligt, information. Og så kan jeg jo godt i den her sammenhæng undre mig en lille smule over, at Rigspolitiet nærmest bliver pigefornærmet over information fra forbundet. Information, der har baggrund i orientering på et centralt samarbejdsudvalgsmøde, der alt andet alligevel er et informations- og drøftelsesforum. Vi videregiver ikke oplysninger, hvis sådan oplysninger er belagt med tavshed. Det er der overhovedet ingen eksempler på. Men vi forbeholder os ret til at informere om de muligheder, der er, når det er sket i åbne fora. Og et møde i centrale samarbejdsudvalg må vel alt andet lige være sket i et åbent fora. Ved kongressen i 2009, der havde jeg også en række betragtninger omkring personalesituationen. Vi var jo i reformens andet år, og ledelse og politikere, de troede jo stadigvæk på, at reformen ville frigøre 300 årsværk til udadvendt polititjeneste. Man kan jo sige, at forskellen fra dengang til nu, det er jo, at nu ved alle, at det skete jo ikke. Til gengæld har man indført flydende normativ, der jo betyder, at politistyrken primo 2011 er faldet med mere end 400 mand. Ja, rent faktisk 400 mand. Til gengæld så er det oprustet med en lang række andre kompetencer i dansk politi, og der er jo nu styr på økonomi og med videre. Det er rigtig godt. Det er rigtig fornuftigt. Og politiet har jo genvundet respekten ved politikerne, og vi har fået et betydeligt større råderum. Til gengæld så har vi i høj grad tabt respekten i forhold til befolkningen, der i stigende grad afvises og efterlades i utryghed og efterhånden stærkt tvivler på politiets evne og vilje til at varetage de vigtige opgaver. Det er jo også sådan, at befolkningen har jo en forventning om, at politiet kommer til stede, og de to gange i ens liv, hvor man har behov for politiet, der er der vel en forventning om, at politiet dukker op. Det er også frustrerende for den enkelte ansatte at skulle yde en så dårlig service. Det slider på fagligheden, og det slider på den faglighed, der er så utrolig vigtig. Den faglighed, der skal være tid til, og den faglighed, der skal være overskud til. Hvis vi først firer på fagligheden, ja, så har vi jo for alvor sat røven på slibestenen. Elastikken er strammet til bristepunktet, og jeg tror, at et ryg mere, så brister den. Senere på formiddagen, der vil I jo sandsynligvis opleve en rigspolitichef, der fortæller, hvor godt det går i dansk politi. Og han har jo ret på en række punkter, og ikke mindst dele af statistikken på sin side. Men hvordan kan det være, at tingene de opleves så forskelligt? Hvordan kan det være, at der er så forskellige opfattelser af situationen i dansk politi? Hvis man nu, som jeg er en lille smule historisk interesseret, så kunne man godt se et billede for sig, hvor general Eisenhower i 1944 lander på Omaha Beach efter de allieredes landgang i Normandiet og udtaler, at operation Overlord har været en meget, meget stor succes og er kørt fuldstændig planmæssigt, og de forventede mål, de er nået. Tabene har kun været 10.000 mand. Eisenhower havde jo ret. Landgangen var en succes, men jeg tror langt fra, at de 10.000 faldende og endnu flere sårede, og ikke mindst deres efterladte pårørende, oplevede helt den samme grad af succes. Sådan kan tingene opleves forskelligt,
Og i dansk Danmark, der er der jo en klar tendens til, at enhver kritik, det mødes med en statistik. Politikerne er jo glade, fordi de har lært om de samme statistikker på universitetet, og selv en efter eget udsagn kritisk presse stiller sig jo også tilfreds. Og det er jo fordi, aldrig har så mange bandemedlemmer set i fængsel. Kriminalitetskurven er knækket, indbrud er faldende, voldskriminaliteten stagnerer. Det er jo statistisk korrekt. Men er bandeproblemerne løst? Nej. Forventer vi, at det sker hurtigt? Nej. Forventer vi, at det sker alene, fordi et betydeligt antal bandemedlemmer sidder i fængsel? Nej. Lægges andre tunge efterforskninger til side for at sikre, at der er konstante 200 rockere i fængsel? Ja. Har Danmark Vesteuropas højeste indbrudsrate? Ja. Har Danmark oplevet samme fald i indbrudskriminaliteten som andre lande i Vesteuropa? Nej. Falder voldsanmeldelserne, fordi der stadig flere sager skrives om overtrædelse af ordensbekendtgørelsen? Ja, det gør de måske, for i alle tilfælde så stiger antallet af overtrædelser af ordensbekendtgørelsen. Det kunne jeg godt signalere noget i den retning. Og derfor statistik er jo mageløst. Og som Storm P. sagde, statistik er jo god at sammenligne med en lygtepæl. Oplysningen er sparsom, men den er meget god at støtte sig til jo. Men det ændrer jo ikke ved det faktum, som også filmen her har vist. Dansk politi er jo ikke en pølsefabrik. Og alligevel så bygges jo både stort og småt på målinger og statistik, og man omgiver sig med en lang række personer, der overhovedet ikke har forstand på politiarbejde, men som ud fra statistikker definerer, hvad politiarbejde er, og hvordan indsatsen inden for dette eller hint område rent faktisk skal finde sted. Alt skal presses ind i rammer og normer, og der skal være ens retning over hele linjen. Så hvis det vigtige, det ikke er målbart, så må det målbare gøres vigtigt. For mange år siden, der lærte vi, at grunden til, at politiets logo, det var øjet i hånden, det var fordi, så kunne man lukke hånden. Dengang, der blev det kaldt konduite. Det er selvfølgelig dengang, og det er jo ikke nogen dyder, som vi i dag respekterer i særlig høj grad. Nu her er det jo New Public Management, og det er jo tilsyneladende den styremetode, som ledende embedsmænd har besluttet, skal være gældende i den offentlige sektor. Og det er jo på trods af, at fædrene til New Public Management for længe siden har undskyldt og undsagt metoden. Det generer selvfølgelig overhovedet ikke embedsværket, men det generer rent faktisk os. Og det gør det, fordi vi kan ikke ledes igennem rigid mål- og resultatstyring, der minder om klister og fluepapir, der holder os væk fra borgerne. Vi kan ikke ledes eller styres alene af statistikker. Vi bliver nødt til at få fagligheden tilbage. Vi bliver nødt til at finde tid til fagligheden. Og hvis ikke vi gør det, så taber vi. Unge mennesker, der søger ind til politiet, de gør det jo for at hjælpe. De gør det for at arbejde med mennesker. De gør det for at gøre en forskel. Det er jo drivkraften, selv en sur januarnat. Når der giver det jo de unge mennesker et boost og en stolthed, at de kunne køre ud og skabe ro ved et indbrud. De samme kolleger, der kan styre det rundt med en dødfunden, finde demente, skabe tryghed på skolevejen, sikre et gerningssted og få videre et røveri eller et overfald, og måske skulle underrette om en familie om dødsfald, og så slutte dagen med at stå i et hjem præget af misbrug, vold og elendighed, og hvor der er børn, der er kommet i klemme. Alt det skal de ville. Alt det skal de kunne. Alt det skal de have elastik til. Så tror nogen, at den her gode type af kolleger, gode og empatiske politifolk, de vil kunne eksistere i et fuldstændigt totalt rammestyret system, hvor alt skæres ind til benet, og hvor netop tiden til de gode oplevelser med hjælp, som holder dem op og giver dem troen og energien, og ikke mindst fagligheden skæres bort, tror man, at det fortsætter? Næppe. Nej, gode politifolk, de er jo netop ikke robotter eller knytnævedelinger. De har nemlig nærvær, de har hjælpetrang, og de er i stand til at disponere og ikke mindst handle selv. I 2009, der slog jeg lidt til lyd for, at vi i accept af de økonomisk trængte tider brugte tiden til at se frem og for at se, om politiet virkeligheden var indrettet korrekt frem mod 2020. Rådede vi over de rette kompetencer, det rette udstyr, var vi gear til det forventede kriminalitetsbillede ved blot en fremskrivning af den kendte kriminalitet?
Var vi gear til globalisering og IT, og havde vi styrken, den rette størrelse og den rette sammenhæng? Jeg mener i dag, som dengang, at det var en håndsrækning til politikerne, der kunne have fået et meget sikrere beslutningsgrundlag for den fremtidige bevillinger til politiet, uden på forhånd at binde sig i en bestemt retning. Vi har forsøgt at søsætte ideen hele spektret rundt, hos Rigspolitichefen, hos Justitsministeriet, hos Folketingets partier, men undskyldningerne for ikke at ville deltage, de er jo lige så mangfoldige som stjernerne på himlen. Og det spænder jo lige fra, jamen det forpligter jo, og det kan man ikke, og det er for usikkert, og ingen ved, hvad fremtiden bringer. Og så synes jeg, der er paradokset, der er fyldt, fordi den samme regering spyrer den 2020-plan ud efter den anden, som pejlemærker for den fremtidige udvikling, men det kan jo åbenbart ikke lade sig gøre, når det drejer sig om politiet. Kunne det jo have sammenhæng med, at både rigspolitichefen og politikerne jo godt ved, at dansk politi kører personalemæssigt på pumperne, og at en 2020-plan med stor sandsynlighed vil vise de personalemæssige svagheder, som politiet har, og som ingen måske perifert ønsker bare at røre ved. Jeg tænker selvfølgelig på et aldrende politi med færre unge, på grund af det stadig mindre optag på politiskolen, flere ældre på grund af ophævelse af de pligtige afgangsalder, og en stadig mindre midtergruppe, der er dem, der fremover skal trække det helt store læs. I de øvrige nordiske lande, der har man jo på forskelligt niveau forholdt sig til problemstillingen. Sverige har flere gange udvidet politistyrken. Norge har en plan for udvidelse af politistyrken. Finland er i gang med en udvidelse. Hvad er det så egentlig, der får politikerne til at tro, at Danmark i den sammenhæng og med stadig mere komplekst og kompliceret kriminalitetsbillede kan klare sig med en politistyrke med op mod 1200 mand under uddannelse, flere tusinde ældre og en stadig mindre midtergruppe, og hvor antallet af politifolk siden primo 2011 er reduceret med 400 mand? Det holder jo ganske enkelt ikke. Og budskabet er jo, at selv de bedste og mest finmaskede statistikker jo overhovedet ikke kan erstatte de manglende polititimer. En sådan lidt forenklet opgørelse viser jo, at vi i dag råder over det samme antal polititimer som i 1989. Hvor meget har kriminaliteten ikke udviklet sig siden? Hvor meget har opgaverne ikke udviklet sig siden? Og hvis den her sammenligning, den som bare skal give en anelse mening, så synes jeg, at det taler fuldstændig for sig selv, at vi er tilbage timemæssigt på et niveau analog til 1989. Hvis svaret på det her, det er øget prioritering, effektivisering og rationalisering, flere opgavefællesskaber, taskforces, så tror jeg, at svaret herfra bør være, den er vist barberet. Vi har jo i dag et politi, der er så presset, at ofte er eneste mulighed for at få tid til at spise, det er at spise i patruljevognen. Og hvad værre er, der er jo en begyndende trend til, at kriminelle skygger kolleger under indkøb på vej til og fra ture i byen, når børnene bringes hjem fra institutionen. De samme elementer henvender sig til koner og kærester og samlever. Der optages film og billeder, der efterfølgende vises på diverse sociale medier, forsynet med en behørig tekst. Det er jo ganske enkelt en fuldstændig uacceptabel udvikling. Jeg vil godt i den forbindelse rose den lokale ledelse, der med den fornødne fasthed har grebet ind over for de her tiltag. Men alle i politiet ved, hvor vanskelige de her sager de er, hvor meget de påvirker den enkelte kollega, og ikke mindst dennes helt uskyldige familie. Det er derfor, jeg tillader mig at hejse det her advarselsflag, for jeg synes, det kalder på en diskussion af, om vi fortsat ønsker at have et handlekraftigt politi eller ej. Skal vi leve med de her fuldstændig uacceptable chikanerier? Svaret for denne kongres burde være et rungende nej, og et nej, der er så højt, at det kan høres hele vejen til Christiansborg. Vi har i beretningsperioden også været udsat for det temmelig specielle, at tjenestemænd er blevet afskediget. Det skete jo ved Rigspolitichefens beslutning om at afskedige en række administrative medarbejdere og herunder et antal tjenestemænd. Selvom afskedige selvfølgelig altid er en alvorlig sag, så kunne man selvfølgelig have en vis forståelse for, at tjenestemændene bidrog sammen med de overenskomstansatte kontorfunktionærer i processen. Men her hører enhver form for forståelse altså rent faktisk også op. Hvis Rigspolitiet har et ønske om at udføre et godt, gedigent og professionelt arbejde i respekt for den vanskelige situation, som man efterlod de afskedige i,
så må det klart siges, at denne øvelse absolut ikke er lykkedes. Der findes næppe den fodfejl, der ikke er begået. Og man kan jo spørge sig selv, hvordan det kan gå til, at der opslås ledige stillinger, hvortil der ikke kræves særlige kvalifikationer, samtidig med en række administrative medarbejdere afskediges. Hvordan går det til, at afskedige ikke kan tilbydes ledige jobs, oven i købet, når de i både ord og handling har vist, at de er parat til at flytte endog meget langt, bare for at få et job? Hertil skal jo så lægges en helt urimelig lang sagsbehandlingstid, og en sagsbehandling, der er direkte fejlagtig. Der må være andre vurderinger end de rent faglige, der har drevet den her proces, men det bliver så op til ombudsmanden nu at afgøre den del af det. Vores medlemmer hos domstolen har oplevet en række næsten tilsvarende udfordringer, og trenden der er stort set den samme, uanset om det er Rigspolitiet eller Domstolsstyrelsen, og det er jo paradoksalt, at vi som organisation stort set er nødt til at stævne styrelsen, blot for at medlemmer kan få en anstændig behandling. Det her det bringer mig videre til et par ord omkring den uafhængige politiklagemyndighed. Og der må jeg sige, at det er jo lykkedes at få et godt og fornuftigt samarbejde med DUP'en i respekt for DUP'ens særlige forhold, men selvfølgelig også det forhold, at det desværre også der leverer kunderne til butikken jo. Sagsbehandlingen foregår sådan i det store hele fornuftigt og i respekt for den meget svære opgave, som politiet løser. Når nu så imidlertid har valgt at omtale DUP'en her i åbningstalen, så er det selvfølgelig for at sende det klare signal, at vi er utrolig utilfredse med DUP'ens næsten umættelige trang til på hjemmesiden at omtale diverse igangværende sager. Man skal ikke være professor for at regne ud, i hvilken kreds sådan en sag er foregået, og man kan meget, meget let finde frem til den enkelte konkrete kollega. Det forhold, at man indirekte hænger en kollega ud, før vedkommende er tiltalt, end sige dømt, det strider efter min opfattelse mod hovedprincippet om, at DUP'en er uafhængig, og ingen er jo som bekendt skyldig, før den pågældende er dømt. Og det gælder vel også i relation til DUP'en. Senest har vi oplevet, at DUP'ens direktør i årsberetningen kritiserer politifolkenes sprogbrug. Jeg er selvfølgelig helt enig i, at politiet altid skal optræde hensynsfuldt og korrekt og tiltale borgerne i korrekt sprog afpasse situationen. Men jeg godt opfordrer DUP'en til at koncentrere sig om sagsbehandlingen. Så skal vi nok i politiet internt håndtere de problemer, der må være. Det er også en form for uafhængighed i forhold til DUP'en. Så vil jeg godt afslutte mit første indlæg her på denne kongres med endnu en gang at byde rigtig hjertelig velkommen til den 72. ordinære kongres. Til alle de delegerede og ikke mindst til jeres ledsager. Også til de øvrige repræsentanter for politikredsene, til vores æresmedlemmer, til tidligere formænd for Dansk Kriminalpolitiforening og Politiet og Domstolens Tjenestemandsforening. Hjertelig velkommen til repræsentanter for Justitsministeriet og til repræsentanter for Rigspolitiet med Rigspolitichef Jens Henrik Højbjerg i spidsen. Velkommen til repræsentanterne for Aalborg Kommune og Nordjyllands Politi. En særlig velkomst til repræsentanter for CO10, FTF, HK Politiet og HK Domstolene, til Politidirektørforeningen, Foreningen af Offentlige Anklager og til vores forretningsforbindelser i Lån og Sparebank, PFA Pension og Popermo Forsikring. En helt særlig velkomst til de øvrige repræsentanter fra de nordiske lande. Vi er utroligt glade for at se jer, og vi er også utroligt glade for, at I har taget jer tid til at deltage i kongressen, og vi ser meget frem til at være sammen med jer de næste dage. Nordisk samarbejde, det er jo noget helt unikt, og selvom vi er forskellige, så har vi jo i høj grad en fælles baggrund, fælles kultur og et sprog, der gør, at vi er i stand til at forstå hinanden. Noget, som jeg ved, man misunder også mange andre steder i verden. Jeg tror også, at de frø, som vi såede tilbage i 2009 omkring øget nordisk samarbejde på politiområdet, de meget hurtigt vil gro og forhåbentlig vokse sig betydeligt større. Så sidst, men ikke mindst, so you dear friends and colleagues from abroad, I'm aware that you probably didn't understand a word of what's been saying this morning. But I can assure you, didn't miss anything. Frankly speaking, these opening remarks would have been the same whether this Congress had taken place in New Zealand, in Australia, in the United Kingdom, or any other place in Europe.
I think that we face exactly the same problems with the politicians, the finances, the pension system, the legislation, etc. And that was all about, that was what my opening remarks was all about. A cop is a cop almost everywhere in the world. That's why this is make us so unique. So we're very pleased and proud that you have accepted our invitation and traveled to Denmark and attend our Congress. We look forward to spending the next day with you. Lad mig så bare helt afslutningsvis sige, at som det jo alle er bekendt, så har jeg valgt ikke at genopstille til denne kongres. Det er jo en beslutning, jeg har taget for meget langt til siden sammen med min familie. Jeg rent faktisk sidste år. Og jeg har bare holdt den lidt for mig selv, også fordi der skulle være overenskomst- og aftaleforhandlinger, og derfor er der jo ingen grund til sådan lige at eksponere, at man var på vej ud. Jeg har sådan lidt behov for at sige det her, fordi den her kongres skal jo selvfølgelig ikke handle om mig. Den skal handle om de store udfordringer, som at de svinere, der har været i BT, godt hjulpet på vej af nærstående kolleger, de har ingen indflydelse haft på min beslutning. Den var taget lang tid før den tid. Og fordi et par svin, der står og knæver i barken, så vælter et jysk bøgetræ altså ikke. Så rigtig hjertelig velkommen. Vi har jo ændret lidt i formiddagens program, og det har vi gjort, fordi det er jo sådan der afslutningsdebat i Folketinget og meget andet. Og derfor kan jeg med stor glæde introducere den næste taler. Det er justitsminister Morten Bødskov.